Så. I dag vil vi... Har du nu skubbet min hund ned af sengen igen? Fuck dig. Nu er der dag. Hjælp mig! Hjælp mig så fast! Au! Nå, og i dag vil vi lave en video. Ja. Helt klart. Ja, når vi ligesom optager, ikke? Og så laver vi video. Nej, overhovedet ikke. Vi laver overhovedet ingen videoer i dag. Nå, tak. Der er du, buddy. Snoopy! Buddy. Snoopy, kom her! Snoopy, kom her! I dag vil vi lege lidt med hunden, og vi vil bygge en sti. Og alt muligt andet. Survival. Halløjsa. Godmorgen. Ja. Kom i Warp by. Vi går med dem i Warp by. Ja, så de teleporter bare. Lag. Først er I, og så B-O-N-E. Jeg har muted dem seriøst. Ja, men det ved jeg ikke. Så det er du Warpby? Jeg skal lige lave nogle NPC'er. Ej, det er lige meget. Skrådstræk. FC home. Okay, jeg går i Warp by. Det her det er så byen, som I Du har. må lige en snorsæppe. Nej, ja. Det er klart nok. Jeg har jo 80. Ja. Hvor er min hund? Jeg skal gå ind i parken med dem. Snoopy! Ja, parken åbner nu. For jeg synes, jeg har åbnet fast om en time, men okay. Den er åben hele tiden. Hallo, hvor er min hund? Det ved jeg ikke. Jeg har min egen Snoopy! Kom med, Snoopy! Så vi Gustav Kram. Lady. Skynd dig, mute ham! Det er sikkert en, som Adam kender. Mute. Han hedder Kamp. Sådan, han er muset. Godt så, hun. Jamen, det er så mega irriterende. Min hund, den er... Jeg muter lige om ham der var den hvide ulv, fordi vi optager jo. Nu bader min hunde, se hvor sødt det er. Ja, hvor er min Og det er som sagt... Nå, lad os gå tilbage til der, hvor vi fortæller om videoen. Det er som sagt min server, det her. Mig. Og vi kommer nok til at lave et par videoer. Og se, nu skriver ham der Gustav Kram Sebo, som I kan se. Så er jeg virkelig populær. Hvem er det, der hele tiden unmuter? Laura. Det kan jeg ikke. Jeg kan heller ikke. Mute. Laura the Wolf. Ej, nu er hun muted. Sådan der. Nu. Jeg havde også lige mutet. Sådan. Godt, kom. Sådan, nu er hun muted. Det var hun også før, men okay. Kom her, Snoopy! Kom her! Skråstreg. Hvad? Og det er mig og Sebos by. Nej. Jeg muter lige frose, så er det ikke forstyrret. Hvorfor kom min hund ikke hen til mig? Den er nok død sikkert. Unband Adam. Hey, han er... Gustav Kamp, han created en faction, der hedder Unband Adam. Jeg ved det. Det er måske... Kan du Tobias, skal vi begynde at vise hundene vores home? Kan vi godt. Jeg vil også bo der. Er nogen, der lige gider give mig noget XP? Bare level 5, fordi jeg... Okay, XP. Eller Tobias. Nå. Du kan også bare skrive selv XP, så hvor meget du vil have. Ud! Ja. Hjælp mig! Skynd dig, giv mig 10! Skynd dig! Du vil selv gøre det. Det kan jeg sgu da ikke. Ved du hvad, så skal Hvor du er min XP. tredje hund? Hvor var det to? Jeg har kun én hund, og det er Snoopy.
Nå, der er du, buddy. Nå, nej, kan vi ikke se, det her det er hundehuset. Mig og Tobias' hjem her, det er hundehuset. Hvad for en? Det her, hele det her hus, det er deres hjem. Hvorfor et? Hey, Sebus! Sebus! Nej! Nej! Nu er vi døde! Hvor er min hund? Nu er vi døde! Nu er vi døde! Min er død. Jeg spawner en til mig. Det er min. Nu holder dig væk. Okay, lady. What? Har vi ikke bajeskilte? Hvad? Har vi ikke bajeskilte? Jo. Hvorfor kan jeg så ikke baje på det? Nå, det var fordi, jeg havde lavet mellemrum ved baje. Og så den der simpelthen. Min hund. Nå. Buy one. Hallo, hvornår kom min hund? Tag. Er det rigtigt, Sebu? Det er det vores by. Ja, endelig. Lady. Jeg er så byen. Det er sgu min, du. Nej, det er mig, Hundes Sebu. hus. Kasper, kom ind. Det er hundes hus, det her. Men min hund døde. Så her. Jeg har lavet et skilt herinde. Et sådan usynligt-agtigt. Skal jeg vise dig, hvor det er? Ja. Du skal bare fly op her. Ja. Du skal helt fly op her. Jeg er Filmer vi klar. stadigvæk? Filmer vi stadigvæk? Ja. Lol. Men. Okay, du må godt lige gøre sådan, så man ikke kan se det her. Ja, Nej, sådan der. hunden er ude for helvede. Ind med hundene. Ind og ind. What the fuck? The fuck? Lady. Lady er derinde. Nej, du er dygtig hund. Døren er lukket. Hvor de at gå rundt herinde, ikke? Snor, drop. Pauser lige videoen i 10 sek. Dem er for gratis herinde. Og Altså, stik. Hvem vil have nogle study? Vi har fået unger, og det er Jeg tænker så flere. og vi er tilbage. Ej, det var det dummeste at sige, for helvede. Okay. Fuck, jeg har lyst til at spawne rigtigt, eller jeg har bare nogle spawner. 8 spawner. Her er 2 til hver. hey, Sebu, bagefter så sidder en lige pæn i beskrivelsen. Ja, det er beskrivelsen. Sådan der, de der 2, de skal... Er der nogen, der har en knogle? Jeg har bøffer. I bone 80. Jeg har Sådan, Tobias, tag den anden hund. Den anden hund, som der ikke har nogen halskade. Nej, det er den her. Det er den der. Nej, har du fundet den der hund? ja, sådan der. Ja. Hvor er den anden, der skal parre sig med den her? Den her hund. Kom her. Nu skal du have lidt sex. Følg mig. Det tror jeg hjerter. Er det den? Sådan. Ren kærlighed. Nu er det trillinger. Hey, vi sagde en til, så er det firlinger. Tobias. Så må vi sige en til, så er vi firlinger. Eller så er I firlinger. Hallo, hvornår gør de det? De har gjort det, den er lige der. Nå, Skal du have noget køben? Skal du have nogle bøffer? Han gabede lige. Nå. Du må få en bøf. Sebu, I er stadig privat på dem her. I er Diamond Blocks. Nå, YouTube. Så tror jeg vist, at vi begynder at smutte nu. IP'en står i beskrivelsen. Ja, IP'en står i beskrivelse. Like os. Ny kanal, måske. Her sidder vi.